Op til mor. Ja. One moment. Ja. Den bliver lidt dum. Du tager den der. Og se, det er så den sidste, fordi resten de er lidt dumme. Prøv lige at se, den kan ikke finde den i. Så skal jeg lige gøre noget. Og så den der, den brillede, og så tøjet.